Jeg vil også i denne sammenheng få takke alle sponsorer og annonsører. Vi har blant annet Stall Jonstrand som forhandler Pavo hestefôr, og de har stand i enden av teltet. Og vi gir også en sett med fôr til beste sprangfølg og beste dressurfølg. Katalog nummer 11 er Gjertruds Flying Cape efter favorit Ask, og her er Morten Garcia Ask, som Gjertrud går. Det er et meget harmonisk føl, utrolig velbygget i sine kropspartier, velansat, velformet hest, god skulder, et godt skulderparti på følget her, og så er der en fin overlinje og langt muskuløst kryds hos følget her. Man kan jo altid ønske sig lidt, og det vil vi så godt ønske os, det var et lidt smukkere udtryk, men ellers er der ikke så meget organiseret hos følget her. Det er også et følge, der galopperer dejligt i god balance og god aktion bagfra. Det er et følge, der slutter på 8